han kommer ud der. To reload. Hi. That's the mean bunch of bastards. Ooh. I know. Well done. It was I don't know what's going. Report player. Has... Åh, det var skægt. Ja, det er voldsomt. Og jeg har ikke engang silencer på nu, for den unlock er kun her. Jeg var troligt så meget lyden har ændret sig, ikke? Jo, men jeg ved ikke engang, hvad jeg har på af muscle. Ikke fordi jeg tror ikke... Ikke med silencer, det er jo ikke sikkert, at den bliver så god, eller hvad her. Nå. Jeg fik bare den første Mercury-ting, ikke? Altså lige nu har jeg elbrake på. Jeg har elbraken på, den giver så... Ja, jeg kan se, den giver jo så også plus i recoil control. Det er jo meget fedt, egentlig. Og så har jeg granular grip på. Som Ja, Mercury var jo god, fordi den ikke tager noget af en outside speed. Ja, er det jo det, jeg tænkte. Normalt så plejer det ellers være... Skal i hvert fald have det der fucking minilort af, det kan være pisselig meget. Så lige før det er nemmere at have stemme, mand. Ja, jeg fik ikke med mine, mand. Jeg synes bare ikke... Der brønner med det mine. Jeg synes bare ikke, at den når at... Det skal jo fandme være skadet, ikke? Ja, ja, det er jo det... Team deathmatch! Eradicate all threats! Så skal vi op i tårnen. Jeg kan kaste den. Okay, det står jeg ikke lige. Nå. Der var mange der. Ja, det tror jeg. Ja. Ja. We took the advantage. Er der en oppe? Nej, du døde til en granat. Ja. Jeg kan lige nede i det ryg. Shot, han gav mig ham der. Oh my god. Hostile recon in the air. Spies in the sky. They have the advantage. Hold on to it! I'm up! Ej, jeg har stemme på, mand.
Han bliver super præcis med suppressor på. Ja. Jeg synes ikke, det føles som om, der er så meget rekyl. Åh, oh, det var godt, du så ham der. Han er oppe. Jeg nåede ikke. Jeg kunne stoppe ham. Kunne den stoppe ham? Jeg tror, jeg løber hele vejen udenom at tage de sniper, der står der. Hello, boys! Det var fedt, Pat. Jeg løber helt op og... og skød to, der sad oppe i tårnet der. Og they didn't see what happened whatsoever. Nej, den gik der ikke, den der. Recon aloft, we got eyes. Got an enemy glide bomb on the way. Så er de oppe i tårnet igen her. Enemy care package inbound. I don't fit care package. Okay. My war machine on death machine. We're down, but not out. It's all about the machines. Hvorfor er vi ved at tage? Det tror jeg ikke, jeg synes, at det gik meget godt. The lead's out! Nej, ikke! Han gemmer han sig derinde, eller hvad? Nej, han spawner bag mig. Hey, der var en fjende der, mand. Stop fapping about. I'm not fapping about. The lead's ours. Hold on to it. Don't check that. Double kill. Hvis jeg ikke får den sidste der, mand, så bliver jeg ret.